Hej, hej. Hej. Okay, det er fucking høj. Det er nu 4, indstilling 2, take 2. Og værsgo. Hej, farfar. Hej. Velkommen til min video. Den her video, den er betalt og præsenteret af Fakta Tyskland. Jeg er nemlig på vej til Tyskland nu. Eller okay, det vil sige, jeg skal på vej til Tyskland nu. Jeg skal køre til Tyskland nu. Eller sådan lige over grænsen. For lidt over et halvt år siden, 9 måneder eller sådan noget, ved ikke hvor lang tid, der lavede jeg en reklamefilm sammen med Dick Kajsø. Nå, nej, nej. Nej, bare fortsæt. Jeg har fået lukket farfar med at handle i dag. Skal du se? Hvis I ikke har set den, så skal I lige tjekke den ud. Men jeg skal spille skuespil. Ja, det skal nok blive spændende. Jeg vil skide i bukserne, fordi jeg er så nervøs. Og jeg spiller simpelthen ham her. Farfar, der er med hans barnebarn. Og det er altså Krummefar. Han er med i Krummerne-filmen, ham her. Så jeg skal være hans barnebarn igen. Og jeg ved, at Mathias Hjort, han kommer også. Ham her. Men han skulle også filme et eller andet, så jeg ved ikke, om vi skulle filme noget sammen, eller hvordan det vil. Det får vi at se. Lad os komme afsted, fordi jeg har lidt travlt, som jeg plejer. Det er nu 1,5 time senere, og jeg er ankommet til Fakta, og min blære er ved at eksplodere, så jeg skal bare ind. Jeg er kommet ind i Fakta nu, og de er lige i gang med at filme herhen en anden reklamefilm, de skulle lave. Oh my darling, Clementine. Indstilling 4, tag 4. Og værsgo. Hvor er de her lige nok? Hvor er de to andre? Så skal jeg åbenbart også lige fixes lidt. Det bliver meget nice, det har jeg ikke prøvet før. Nice, lad os komme i gang. Så der er sket det, at jeg havde jo øvet på nogle replikker og sådan noget derhjemme, og nu er det lavet om. Så må vi ikke være nervøs i forvejen, så skal jeg også lave noget andet nu. Fedt. Yndlingsølene. Jeg prøvede lige at lave en side-thumbnail, jeg tror ikke, det lykkedes. Men ja, jeg har også forstået, hvad der skal ske nu. Mathias, han laver vist sin egen video, så den kan I selvfølgelig også tjekke ud. Og i slutningen af den her video kan I selvfølgelig også se, hvordan det endelige resultat det bliver. Så bare vent. Hej, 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 Signe. Så fik jeg også endelig lige tid til at hilse på Mathias, det har slet ikke gjort endnu. Skal I lige høre mine replikker? Farfar. Farfar, jeg er sygt travlt. Ej, jeg kan ikke se det her seriøst. Ej, det her det går helt galt. Det er spændende at se det færdige resultat. Jeg tror, de vil finde ud af, hvor jeg skal komme gående fra. Jeg hørte, at jeg skulle gemme mig bag toiletpapiret. Fedt, mand. Signe 3, indstilling 1, tag 5. Værsgo, Signe. Tak. Det er den her, jeg skal gå og skubbe rundt på, jeg godt sige, at den er tung. Altså, det er sådan en virkelig workout, jeg sveder totalt af det. Men det skal ligne, jeg skal holde fest, og man bruger åbenbart sygt meget opvaskemiddel til en fest. Fedt mand. What's up? Den her, den følger efter mig lidt, føler jeg. Hvad foregår der her? Men I skal seriøst glæde jer til at se det. Det er sådan, jeg kommer gående her med indkøbsvognen. Okay, jeg har lige fundet Mathias, og han skal lige vise sin moves, de er ret seje. Okay, nu bliver det vildt. Jeg er slet ikke med på beatet, jeg ved slet ikke, hvad alt det der det er. Alle de ved godt, hvad det her det er. Crazy. Okay, det er fucking høj. Nå, ja, Mathias, jeg er sådan, at jeg skal ned på knæene. Ja, Mathias han smutter allerede nu, og det giver nok ingen mening indtil videre i den her video. Så I kan også lige have over at tjekke Mathias' video ud, så I rent faktisk forstår, hvad der foregår, ikke? Så kan I se, hvad der er deroppe foran. Ja. Så I må have en god dag. Så det, vi lige filmede, det var faktisk slutningen af den der reklamefilm, jeg er med i. Og nu er det tid til, at jeg skal sige replikker. Oh. Jeg kommer til at blive så rød i hovedet. Det er helt sindssygt. Og kampsvide. Sygt. Mens de fifler, så tænker jeg lige, vi kan gå på opdagelse. Cute! No. Min kæreste han elsker Nutella, så jeg tror, jeg skriver til ham sådan, hey skat, jeg har købt 3 glas Nutella med hjem til dig. Og så kommer jeg bare med sådan 3 her. Det er sjovt, jeg snakkede lige med en om, at hun skulle bare købe mega stort ind, fordi hun kommer aldrig til Tyskland. Og det er vildt mærkeligt for mig, fordi at jeg plejer at bo sådan en halv time fra grænsen af. Prøv lige at skrive, hvor I er fra i landet. Altså sådan, og hvor ofte I er i Tyskland, fordi jeg kan bare tage til Tyskland, når jeg vil, lige over grænsen, I ved, og handle stort ind. Ej, okay. Det her, det var helt tilfældigt. Chocopops! Jeg elsker chocopops. Og det var lige det, jeg skulle have med. Så tror jeg, Signe, hun er i gang med at se Dirks replikker, så hun kan gå ind over. Og det er i gang med at blive sat lys op og af på lys. Der er fuld koncentration. Det er nu 4, indstilling 2, tag 2. Og værsgo. Hej farfar. Jeg har sådan sygt travlt lige nu, men ved du hvor de der store tager på grund af faktisk Tyskland? Altså, så jeg ved i hvert fald, hvor kult afdelingen er lige nu.
så har jeg fået sagt de fleste af mine replikker, som jeg lige så, og jeg tror, det gik okay. Stefan overtager lige min rolle. Vi skal lige tjekke, om den var god. Det ser godt, mand. Du må super gerne like den her video, det kan være mega nice. Skal vi se, om vi kan ramme 2.000 likes? Det kan være så cool. Og subscribe selvfølgelig. Det er så dejligt. Back to work. Chiller med min indkøbskurv. Eller morgen. Så er det allersidste scene. Er det sidste? Ja, måske. Den bog finder vi videre af, det tror jeg. Tak. Vi har lige skudt det aller sidste klip, som vi så. Eller det ved jeg faktisk ikke, om vi så gør det. Jo. Så nu tænker jeg egentlig at slutte min video af, men det vil jeg ikke gøre alene, så vi finder lige dæk. Så er det blevet enden på dagen, og vi er færdige med at filme. Ja. Det kan jeg også se færdigt nu. Fuldstændig. Så jeg håber sindssygt meget, at I kunne lide videoen. Hvis I kunne, må I selvfølgelig gerne give den et like og smide en kommentar. Subscribe til min kanal. Ja. To likes. Og så tjek reklamefilmen ud. Der er link i beskrivelsesboksen. Yes. Så hej. Det var mega creepy, fordi jeg har sådan en mikrofon her under. Og så havde jeg glemt, at den var tændt, så min lydmand han kunne bare sådan høre, hvad jeg gik og sagde. Så sådan, han kunne også høre, hvis jeg havde været tis, for eksempel. Nu har jeg slukket den. I skal selvfølgelig heller ikke snydes for reklamefilmen, så I kan finde et link lige ned i beskrivelsesboksen og gå ind og tjekke den ud.